Atomer. Ordet atom kommer fra det græske ord atomos, som betyder udelelig. Det var en engelsk forsker, Joseph John Thomson, som opdagede elektronen i 1987, og 7 år efter vandt han Nobelprisen i fysik. Opdagelsen af neutronen var også en engelsk fysiker ved navn James Chadwick. Han opdagede neutronen i 1932 og modtog i 1935 Nobelprisen i fysik for denne bedrift. Et atom er opbygget af en atomkerne, hvor neutronerne og protonerne er inde i. Så er der skaller udenom atomkernen, hvor elektronerne er. Der er lige mange protoner og elektroner i hvert atom. Protoner er de positive ladninger, mens elektroner er de negative ladninger. Neutroner er som et slags lim inde i kernen, som holder protonerne sammen. Protonerne angiver atomets nummer i det periodiske system. Hvis der er 6 protoner i kernen, som i carbon, er dens nummer i det periodiske system 6. Alle atomer vil gerne ligne ædelgasserne, som har 8 elektroner i yderste skal. Så derfor afgiver, optager eller også deler de elektroner. Så bliver de til ioner eller molekyler. Der er en formel, som hedder A er lige med Z plus N, og den betyder, at protontallet Z plus neutrontallet N er lige med A nukleontallet, som er summen af dem begge. Det er en vigtig formel, da den fortæller, hvor mange neutroner og protoner der er i kernen. Og atomet vejer summen af neutronerne plus protonerne i units. Så hvis der for eksempel er 6 protoner og 6 neutroner, som i carbon, vejer carbon 12 units. Men der er 3 forskellige isotoper af carbon, kulstof 12, 13 og 14. Carbon 12 er det mest normale, som har det samme antal neutroner og protoner. Carbon 13, som ikke er lige så udbredt, har 7 neutroner og 6 protoner. Hvor carbon 14, som er radioaktiv, fordi kernen er ustabil, da der er 8 neutroner og kun 6 protoner. Atomteoriens historie. Den første til at fremstille en teori om, at verden består af en masse små dele, som kaldes atomos, var den græske naturfilosof Demokrit. Hans teori var, at atomerne udførte mekaniske bevægelser, og at de ikke havde lige så store størrelser og former. Noget tid efter gik hans teori i glemmebogen, og en ny teori af Aristoteles kommer frem. Hans teori gik ud på, at jorden bestod af 4 elementer, nemlig jord, vand, luft og ild. Russeren Dmitri Mendelejev og tyskeren Lothar Meyer ordnede grundstofferne i en tabel med vandrette og lodrette rækker i den udformning, som stadig bruges i dag. Denne tabel kaldes det periodiske system. Niels Bohr, som har udviklet atommodellen fra 1913, har opnået en meget præcis beskrivelse af verdens grundlæggende bestanddele. Det var så slut for vores atomting.